På Cranial-konferencen vil jeg tale om den digitale omstilling af erhvervslivet og af økonomien. Det har jeg formuleret i tre megatrends. Hvis jeg arbejdede professionelt med rekruttering, så ville jeg være utrolig opmærksom på at kunne tiltrække de bedste digitale talenter. Fordi at i fremtiden, så ligesom at den digitale udvikling opfører sig eksponentielt, så vil den værdiskabelse, som de dygtige medarbejdere skaber frem for de knap så dygtige medarbejdere, også være eksponentielt. I Disruptionrådet arbejder vi med, hvordan at digitalisering vil forandre sig, vil forandre økonomien og også den danske arbejdsmarkedsmodel. Og vi ser på, både for arbejdsgiver og arbejdstager, hvilke dele af den danske arbejdsmarkedsmodel, der er værd at tage med videre, og hvilke dele, der trænger til at blive digitalt forandret.